Skybruddet i 2011 skabte voldsomme oversvømmelser i København og ikke mindst i Vanløse. Det har fået en gruppe grundejere til at lave et forsøgsprojekt med faskiner i 4 haver. På den måde vil man afdække mulighederne for at lede tagvandet udenom kloaksystemet og dermed undgå oversvømmede kældre ved kommende skybrud. Projektet er blandt andet støttet af Vanløse Lokaludvalg, HOFOR og Miljøstyrelsen. Og det er blevet en inspirationskilde for andre bydele i Københavnsområdet. Det er jo fint, at man gør noget ved regnvand her i Vanløse, men hvad har det dog med lokaludvalget at gøre? Ja, det er i allerhøjeste grad noget med lokaludvalget at gøre. De lokaludvalget vedtog jo i sin bydelsplan, at udover at vi skulle være en grøn og bæredygtig bydel, så skulle vi netop gøre noget ved det her med afledning af regnvand på egen jord. Men det er jo et kæmpe projekt, og lokaludvalget er jo ikke så stort. Nej, men lokaludvalget er jo en god igangsætter. Og det er jo netop for det første på baggrund af den skybrudsundersøgelse, som lokaludvalget lavede. Og sidenhen den støtte, man har givet til forundersøgelserne heroppe, som jo har sat hele projektet i gang. Nu har vi så fået Københavns Kommune på banen og fået et fantastisk samarbejde med nogle af de store private aktører omkring det her. Så folk nu kan aflede til nogle helt andre priser, end man ellers skulle betale for at få anlagt for eksempel en faskine eller en anden form for regnvandsanlæg. Og lige her, hvorfor har man valgt Bangsbo Plads som det første forsøgssted? Jamen, det var jo netop fordi, at der blev taget initiativ til heroppe at prøve at undersøge, om vi i et fælles projekt selv kunne løfte den her opgave. Og derfor så kom det jo velkomment oveni med undersøgelsen fra lokaludvalget og de midler, de så har støttet med til forundersøgelserne. Men risikerer beboerne her, der lægger jord til, ikke at få et ansvar, fordi jorden bliver forurenet af tagregner og zink og alt muligt? Nej, det gør de ikke. Det her bliver jo anlagt på dispensation, fordi man må jo ikke aflede på egen grund, hvis man for eksempel har zinktagregner eller mistænkelige tagtyper, der kan afgive tjærestoffer. Og det er jo en del af forsøget med det her projekt. Det er, udover at vi gerne vil undersøge, hvordan opfører vandet sig i vores lerede jorder, og hvor hurtigt siver det ned, så skal der samtidig undersøges for kommunen i samarbejde med Teknologisk Institut på udledningen af tungmetaller og tjærestoffer. Der er jo vild diskussion om, hvor galt det er. Nu får vi i hvert fald syn for sagen. Og det vil sige, at resultatet af forsøget her kan blive, at Vanløse slet ikke dur til LAR-løsninger. I værste fald, ja. Men vi er lidt optimistiske, fordi nogle undersøgelser, Teknologisk Institut har lavet i forvejen, viser, at det siver hurtigere ned igennem lerlaget, end man havde troet. Og det er jo det, vi sætter vores lid til, at det gør her. For ellers, så skal projektet jo helt opgives, og så er det jo det meste af København, man ikke kan lave det her. Og så håber du altså også, at zinktagregnerne ikke er noget problem? Det er min personlige opfattelse, at det ikke er det, men nu får vi i hvert fald syn for sagen og får mål på det. Og lokal afledning i regnvandet, eller LAR, det var der ikke mange, der vidste, hvad betød for ganske kort tid siden. Men det begynder nu at få en større og større betydning, og det er jo dejligt, at vi her i Vanløse kan vise, at vi også er med, når det gælder demonstrationsprojekterne, og at det faktisk ikke er så svært at etablere de her faskiner. Og derfor så håber jeg, at vi i dag kan vise jer og Vanløseborgerne, at det her det er en af vejene frem for at sikre jeres kælder mod næste gang, at der kommer en kraftig regnhændelse, som det hedder. Og det er vi jo altså desværre sikre på, og det kommer jo til at ske igen, fordi at klimaforandringerne betyder, at vi får et vådere vejr.